Oh, good morning, my internet family. Jeg sidder helt chill herinde i stuen. Jeg sidder og lytter til Mark Marons podcast. Jeg sidder og får min morgenkaffe. Og i dag, der skal jeg ud og fotografere et brudepar. Det er Daniel, min kammerat, og hans kommende kone. De bliver gift her om 3 timer. Så der skal vi ud og fotografere dem. Jeg har fundet nogle locations, som vi skal ud og fotografere på. Det kan godt være, at vi kun behøver at have en, fordi det ser ud som om, at det er en, jeg godt nok værd. Så en stor dag i dag for nogle af mine homies. Og ja, og så resten af dagen, den går ellers bare på noget mere business nede på lynfabrikken. Det er jo mandag. Mandag morgen er jo altid den der dag, hvor der virkelig bare skal laves noget crunch. Så men nu sidder jeg lige og lytter til podcast. Og får lige en god dag. Nu er det slut med at ligge og hygge sig. Nu har jeg lige taget lidt mere formal attire på, fordi jeg skal ned og fotografere de her mennesker her. Og jeg har lige fået mit battery grip til min 5D Mark 3 her. Super, super stoked over det. Det giver så meget bedre workflow. Plus at den rent faktisk holder strøm til sådan en helt shoot. Det er sådan relativt vigtigt, så man ikke skal gå og skifte batterier hele tiden. Så 2 batterier i kassen. Klar til at get it done. Og så skal jeg bare lige have puttet i min taske, og så cykle ned til rådhuset. Så team, så er vi kommet herned nu, og jeg er lige ved at lige hvad der giver mest mening herinde. Og der er jo nemlig mega awesome natural light her, hele vejen rundt, så det vil sige, at det bliver ordentligt belyst. Ja, det skal nok blive rigtig spændende det her. Så er vi færdige med foto inden på rådhuset, og nu skal vi ned her til Ballehage Strand og fotografere, men det stormer, altså stiv pelikan. Så jeg skal lige finde ud af, om det overhovedet kan gå det her, fordi bruden, hun bliver jo fuldstændig møjt til, hvis det er helt galt. Lokationen nede ved vandet der, det gik slet ikke. Det blæste alt for meget, så nu har vi været oppe i skoven, og jeg har lige været nede og klatre lidt. Noget simpelthen ikke at filme det, fordi vi er også på en rimelig stram tidsplan lige nu. Ja, I skal nok få det hele at se. Så er vi færdige med dagens fotoshoot. Og så på vej tilbage, så ligger der en gammel dame med hendes rollator. Hun er simpelthen faldet her på græsset. Så stopper vi bilen, løber derover. Og så kommer der også en anden en, der hedder Mads. Kom over, vi fik hende hjulpet op. Og så siger hun, jeg er på vej hen for at drukne mig. Så tænker jeg, what the fuck. Jeg ringte til 112. Nu sidder her Mads, han sidder med hende derhen, og nu er jeg på vej hen på det her hjem. Plejehjem her, hvor hun åbenbart bor. For at finde en eller anden sygeplejerske, der kan komme og hjælpe, fordi det er jo helt, det er jo helt sygt det her. Jeg fik sendt nogle so-so mennesker efter hende damen der, heldigvis. Hold da kæft, mand. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvor ubehageligt det måtte være at være så gammel, at man ikke selv er kræfter nok til egentlig at tage sit eget liv. Altså, vi holdt hende jo bare der. Altså, hun havde ikke engang, det er mærkeligt at sige, hun havde ikke engang friheden eller styrken til at slå sig selv ihjel. Wow. Jesus, mand, jeg har været sådan helt rundt på gulvet, sådan lige efter hende der, den gamle dame der. Hold da kæft, mand, jeg har været nede på lynfabrikken nu, men jeg synes ikke helt, jeg har energien til det. Ja. Nå, det kan også godt være, at jeg skal lige have mig nogle robotsmadder, og egentlig bare lige stoppe med at overveje. Få noget spise og komme afsted. Ja, for helvede. Er du arbejdet hjemme sådan? Nej, jeg har bare lige været hjemme i dag. Ja. Eller jeg har været ude og skyde et bryllup her i morges. Ja, altså sådan, det var kamera. Jeg er ude og fotografere det. Ja. Ja,
jeg lige kom i tanke om, at min cykel den holder nede på rådhuset. God damn it, man. Det er kraftedet med en mand, der sidder deroppe. Team, jeg har lige fået en pakke hernede på lynfabrikken, og jeg er ikke sikker på, hvad det her det er. Der står, det er fra Caroline. Caroline og Erlin. Tør jeg kigge, hvad det her det er? What the fuck? What the fuck? Hej Anders, jeg har en død i en hulskab kartoffel. Vi håber det er mærkeligt nok. Vlog 940, bedste hilsen af Caroline og Erwin. Tak skal I have, det er fandme genialt. Det er simpelthen genialt. Den kommer op og ligger herovre. Der er sådan lidt vand til. Det vil jeg faktisk meget gerne. Wow, jeg har siddet og forsøgt at få den her statsofaren til at virke, og jeg troede bare, at jeg bare skulle formatere den, og så ville det virke. Så da jeg fik den bootet op, så viste det sig åbenbart bare, at alt på den var totalt forældet. Fuldstændig forældet. Så kæmpe bøvl med, men nu står den og formaterer. Jeg har en ISO-fil nede på den her, jeg har en original CD-key, som jeg lige har fået på e-mail, så nu skal den bare formateres og klar til at køre. Men så vidt jeg kan se, så kan den ikke køre 2500 gange 440 eller gange 1440. Så det vil sige, den kan ikke engang bruge hele skærmens potentiale. Det er lidt nok pers. Nu er klokken 10, men nu har jeg til gengæld også fået min gamle computer til at virke igen, og jeg har simpelthen fået den sat op. Så jeg kan bruge den fuldstændig som en render-server. Så det vil sige, herinde på mit bord ved min skrivebord her, der kommer der ikke til at stå andet end det, der plejer. Og så kommer jeg til at kunne køre det hele over netværket. Så jeg finder et eller andet sneaky sted til serveren, hvor den kan stå, bare med et internetstik i. Så når jeg har siddet og redigeret på min bærbare, så lige så snart projektet er færdigt, så kan jeg sætte det ind på serveren og render derinde, så jeg kan arbejde videre på min computer. Ej, okay. Nu skal jeg altså også virkelig bare hjem nu. Det er simpelthen bare, det har været sådan mega chill, men hende der, den gamle dame der, hun har satme lige sat sig ind i mig her i dag. Altså, jeg har sgu tænkt meget over det, det er egentlig ret syret, at man når til et punkt i sit liv, hvor man bare tænker, ved du hvad, nu kan jeg sgu også bare være lige meget. Det fandme jeg måske også en lidt deprimerende note at slutte vloggen på i dag, men jeg vil bounce hjem over til lejligheden. Jeg skal herned i morgen til et møde med nogle griner og bros, som kommer herned på Nyfabrikken. Jeg må selv tage komme hjem og gå, så jeg kan komme i seng i sådan nogenlunde tid. Jeg vil sige tusind tak, fordi I ser med. Vi ses frisk i morgen on the vlog. Jeg tror, hvis Jesper og de andre lige kommer herned også, så det bliver en god hyggedag i morgen også. Ja, yeah, det er awesome. Kan I have det godt med en her family? This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through that night that I met you.